Hallo? Du går vel ikke glip af slænget fra Lille Mutårnet? Du møder Kappa Mikey og hans venner alle hverdage. Her på Nickelodeon. Wayside er alt andet end en almindelig skole, og der kan man aldrig være helt sikker på, hvad der kommer til at ske i næste time. Så tag plads på skolebænken til Wayside Skoles mildest talt skøre lektioner. Her på Nickelodeon. Du har vel mødt familien X? Vores helt egen spionfamilie her på Nickelodeon. Følg med og hjælp dem i kampen mod Cockstiles. Kun på Nickelodeon. Nu er det endelig tid til en ny sæson af Pick Me. I ved serien, hvor I kan blive stjernen i jeres helt eget afsnit. Så skynd dig ind på www.nickelodeon.dk og meld dig til. Så bliver det måske dig, der bliver en af Nick Julius' nye stjerner. Held og lykke! Ønsker vi på Nick Junior.